jeg skulle gerne nyde det som normalt. En 4 af 1, 9,5. En 4 skift. Indsigt på gruppestørrelse, ryggende frem, rød jernstilling langs orange vejskift. 2 af 8, gruppe er længst. 2 skift. En egen melder gruppestørrelse kommende mod jeres stilling af orange vej skift. Ja, det tror jeg nogle gange. Det er modtaget. Til jeres effektivitet og for bakken af skift. Vi har ingen effektivitet. Det er meget, meget, meget beskæftet indsigt herfra, hvor vi står. Du har infantry med ind RPG skift. Det er modtaget. Vi tænker, at vi sender en af jeres køretøjer ned til 1-1, og det andet køretøj ned til 1-2. Hallo, kammerat. Oh, shit. Gætter på, du er her nu? Yep. Kan du høre mig? Ja. Hvis du ikke kan høre mig, så snak på radio. Kort vel. Ej, vi er heroppe foran nu. Aha. Så bare lige sætte mig på den anden side. Til at nedkæmpe? Det vil jeg tro. Men det skal de ikke. Victor 2 her i fisk. Sådan der. Så hører vi lige. Kom her. Vi har en egen skift. Fortsæt. En 4 skift. Indbygning. Vi har øjne på Red Rock i Castro skift. Det er modtaget. Har I yderligere melding derfra skift? Gør så. Ikke andet, han kom ind med helikopteren. Jeg tror, jeg beder hele rundt om at flyve hjem igen. To skift. Vær opmærksom på, at vi tager beskydning fra kirken. Ja. Måske syd for kirken skift. Ja, indad. En 4 skift. Vores nordligste hold er i bevægelse fra vest mod øst. Og er på vej om bagved til nærmere punkt 3. Vi har noget, der lyder som en helikopter, der letter fra Kuba Krimskift. Det er modtaget. Og 5-9 her, 1-4, har I øje på helikopterskift? 5-9, kan du gentage signal, du knækker dig på sidst? Har I øjne på helikopter, der er ved at lempe fra Kuba Krimskift? Vent nu for, 5-9 her, 1-4, helikopter på helikopterskift.
en skib. To skib. Space look. Det er en skib. Mistet I indsigt på artilleripæser, undskyld, morterstillingen op i Karsten, og I rykket mod syd på skib. Det er vist helt naturligt at have gjort, da vi i bevægelse skib. Det er modtaget slut. 1-4 af 1-9 alfa skib. 1-4 skib. Der er meldinger om en båd, der befinder sig i Næri Bay. Ubåd i indtaget skift. I en nære i bæge, der befinder sig 1,5 kilometer syd for Kavala. Det er modtaget. Godt set. Slut. Og en line her 4. Når I er færdige, så trækker I bare ned til 3. Skift. Ja, line definerer færdig skift. Og I mener, I ikke har mere at skyde på, og materstillingen er ubemandet, så er I velkommen til at rykke skib. En her til skib. Ja, det er der. Fem kommer med ekskøretøj til jeres position fra nordskift. En her skib. Vi har lige haft visuel på Estels rød barat. Vi rykker nu ud fra vores position, hvis I rykker ind på vores gamle positionsskift. Og her i 5K til sidste mængdskift. Gentager. Vi har fået ny indsigt på generalen 5 rød barat. Spørgsmålsskift. Det er modtaget. Hvor befinder han sig i formskift? Jeg befinder sig pt. I den nordøstlige del af borgens skib. Det er modtaget. Hvis I ikke er længere effektiv i den stilling, har I til at tage, tror jeg, til... Fuck, det var awesome. Han nåede lige at se mig. Og så nåede han at løsne et skud. 1-4-1-9-11 skift. Endnu en skift. Der er en kampvogn, der mangler over fra Førum. Tidligere nævnte koordinater. Vi har en javelin, der gør klar til at bruge den, hvis vi får en ting skift. Det er modtaget rigtig godt. Langs over langs vej, der kører langs havnen skift. Det er modtaget. Der tror jeg, der var en, der skulle have en ny undervejning på. Yep. Så bare tage roligt herfra. Det er fisk. Men slå! Bullshit! Nej, gør tilbage! Fem, nej, en, fire, er på vores skib. Jeg bare skal spørge. Fem, nej, en skib. Fem, skib. Overskib. Fem, nej, en, her. Med kampvogne. De affyrer dyse. Nej, nul, vær mærke det skib. Åh, den giver mig. Sæd. Motor slut. Skyder efter. Skyder efter. Kom, kammerat. 5-9-1-4, jeres primære sikring er mod borgen. Skift. Vent. Jesus fucking Christ. Nu skal jeg have en underbukser på nu. 1-4 her. Jeg får en tekst på der. 1-4 skift. Ja, 5-9 alfa. Skal vi pakke genforsyningspunktet sammen? Eller skal vi blive stående her skift? I må gerne pakke sammen og være klar til at rykke videre af rød rute skift. Yes, kammerat. 5-9 alfa. Det er modtaget. Oh, shit. I shall pass. Fem her i skift. Go, go, man! Hvor rush, ja! Hvor rush, ja! Ah, shit! I'm hit! I'm hit! Der er et andet skift. Kampvogn skulle nu være, nu være. Hey, det er modtaget, vi ser røgsøjlen. Slut.
fuck's sake. Åh, genial. Jeg ikke kunne undgå at høre, jeg bare kigger op. Må I komme her? Jeg må gerne bare se det vej ned til Dennis Troops. Dennis Troops. Vi er friends. Don't shoot. Go. Kamerat. Don't shoot. Release your weapons. Drop your AK. You are kamerat. We got the, we have him here. Fuck Russia. Who are you? Yeah, yeah, we are comrades. We are from Danish Armed Forces. Russia. I will please advise you to put down your, drop your guns from the soldiers on the ground. Okay, I shall drop my guns, but I want Thank it back. Thank you very much. It's yes, you should lay them down for the moment. Don't take it. Yes, that's a draw. Yeah. Sir, could you ask your man over there to... Mr. Tolkien? It's just a flare. Vladimir, drop that damn flare. Og der er opmærksom på, at I nok ikke skal være synlige nede fra fjendtlig KF. I'm sorry. He's stupid. Vladimir is gone crazy. Don't give me enough money. Vi er, så snakker de og lykke. Det må vi tage afhøre ham for alt det information, der kan bruge ham for, og så give ham til Victor 2 skift. Oh, general, he is gone crazy. Det er modtaget. Oh, your general is going crazy. Yes, so I am a colonel. What can you you're a colonel, yes. What can you tell about Victor 2 the forces? This town. I was in charge of the mortar team up on the castle, but you have destroyed it. Okay. So I will flee the motherland, and I will go and seek hospitality in America. In the castle, I've just been there. There's about. Det er modtaget, så tager jeg bare dem væk på. If you go out to the car, you will get a ride to safety. The truck, okay. Yeah. Thank, Thank you for your hospitality. You are a kammerat. Hvad? Ja, det er modtaget. Levende skift! Nu kommer de anti-sasserne. Godt, du tager bare tilfældig. Hvem her er en? Det er ikke længere ej, det er ej muligt for køretøjet, ikke længere fast. Det er smart for hovedet. Det er modtaget. Farasha! Comrade, I'm being pursued. Fuck. Shoot them! Kill them all! Get down! Sir, get the fuck down! Fuck. My officers will never surrender. I don't give a shit for no shooting. The most important guy is you, so my job's done. If they give up, I will shoot them. Hvad laver du med den her formation, drenge? I'm obviously not Janice. I punkt sikring og har taget ting i pausen. Det må tage, du må godt afsætte hold i 200-300 meter vestpå, lige afsikre... I'm sorry, what do you say? I don't understand that weird language. Vi spiller tennis. I'm obviously not Janice. Vi spiller Russian. I speak semi-English. I am General Vladimir. All my men respond to me. Okay, tell them to cease fire and stop my officers will never surrender. Team 4 Westwood.
So you tend to have the same destiny as us. As you. That will be you want them to die and surrender, as you do. Have you seen what you have done? All your men is dead because you go against us. You must tell them to cease fire or they will die. Nu har jeg lavet 7 speedbåde klar med Rosa. 1-4 har 5 landskift. 7 speedbåde? 1-4 skift. Bare rolig kampagne nu, fanden nu. Victor 1 og 2 holder klar på kirken og er klar til at køre. Jeg er klar over, hvor omstændigt det er at lave sådan nogen. Det er modstået. Koordinere med 1 og sørg for at ellers sætte op og derefter søg mod... Hvem fuck hvor det castle der? Det er modstået. Goddamn, kan det ikke skyde så langt? Yes. Nå, så må jeg bare finde noget andet. Artillery. Der var den. Hvad skal jeg have sat? Oh yeah, så flipper den. Så er min lille både på vej ned mod den havn. Jeg må sige, at de her kanoner, de er bare ved at dreje over og give den gas. Så vil det passe. Har du sat noget fjender ned i det sommerhusområde der? Nej, nordfor. Okay. I selve byen. Altså, du skal også huske, der er kun 4 mand per båd i den her. Ja. Og der er de der 6-7 små både. Og så er der en af de der GM-ting. Ja. Hvor den så er sunket. Godt tip. Lige hold øje med kassen. Vi har observeret gruppe plus i byen Panochori i let patrulje. Derudover har vi en fjendeindikator ned omkring byen Athanas i 033102, hvor der holder et styks jeep med fjendemarkering. Skidt. Vi har en observation på en kampbåd ude i Neri Bay, kommende ind mod Neri. Skidt. Kampbåd i Neri Bay kommer ind mod Neri, det er modtaget. Den sejler bare som vildt blæser, mand. 5-9. Falskift, optag sikkerhedsretning sydvest ud i Neri Bay, hvis I får indsigt på kampbåd, har I en fri skift. 4, havde du en sending til os? Det havde jeg i hvert fald. I har en fri på alt, hvad der kommer ind igennem Neri Bay. 5 har en anden skift. Det er modtaget. Jeg har hørt, at der kommer mere end én båd. Derudover ligger der også en ubåd derude, skidt. Uh-oh. Ja, det er indforstået. Vi forsøger noget kamp. Ej, de bliver alligevel lidt bange, efter der kom de her både, hva'? Ja. Spørg bare noget gruppe ind i et hus. 5-9-4 skift. Når I mener, det er tilstrækkeligt, så overlad sikringen til 1-1 og træk. Udstilling mod nord, skift. G, kan du... G, så kan du afsæde dem. Du så det godt lige. Vi modtog skud fra kampbåd, og vi har trukket os lige godt og vel 100 meter nordøst, skift. Jeg fører dem helt ind til kysten, de der både der.
Meldingen går ikke klart igennem. Jeg har brugt det, mand. Åh, de er far rundt, de der både der. Der er ikke skov. Jeg tager lige en af bådene en af gangen, og så sejler dem ind og sidder af. Men er nogle af mine folk, der bare er stukket af ud mod syd, eller hvad sker der? Det går ud fra, han har råd af fucking vi tager en her 1-4 skift. Så sidder han på der. Han kan ikke styre den endnu. Sådan der. Om på smadret. Go! Du kan, kom så. 1 skift. Yes, så nu bevæger det sig, fordi han var linket til de personer. Vi har en observationsmelding på to stykke selvkørende habits. I koordinat 06 9 fuck, 11 6 spot, man. Med et adgangskontrolpost i 06 9 11 5. Kæft, det er langt væk, mand. Det er modtaget ved kraft to selvkørende køretøjer. Det er halvanden kilometer fra deres nu, man. Launch, eller, sådan noget skift. Det er to selvkørende artilleripjæser. Skift. Ja, det er modtaget. Jeg kunne ikke lige høre, hvad du sagde. Jeg synes, det lød underligt. Det er modtaget. Kører de væk eller imod området skift? Så vidt jeg ved, så er de stillestående skift. Modtaget slut. Hvis du synes, det kunne være sjovt, så gør det. Men jeg har ikke været med til det. 1-1-1-5 skift. Ja, 1-1 skift. Hvis du vurderer, det er sikkert, må du godt se at få rekvireret et af fjendens gummibåde og også et hold til at undersøge gummibåden. Eller altså, ubåden, der befinder sig ude i bugten skift. En 9-1-4 skift. Don. Både omkring ubåden modtager beskydning fra retning øst. Ukendt. Har I mulighed for at prøve at opnå indtægt? Skift. Vi prøver at se, om vi kan se noget fra retning øst fra ubåden. Derudover så var der en melding tidligere på, om vi kunne se noget mellem en gruppe i byen og os. Der får jeg at vide, at der er to mand, de har mistet indsigt på i det område. En af dem. Det er modtaget. God melding. Good. Victor, den var modtaget. En alfa, her 5 skift. En alfa skift. Er du i gummibåd skift? Ja, det er korrekt, vi er i gummibåden. Har I stikker mulighed for at komme ombord skift? Negativ. Jeg vil helst ikke hoppe af. Altså, jeg kan komme på en vinge måske til den, men så er der ikke garanti for, at vi kommer tilbage igen skift. Her 07-3-10-9, det er modtaget. Vi har nu fået gummibåden op på ubåden. Vi prøver at se, om vi kan afsted skift. Hvem bliver modtaget? Det er rimelig nøjere end skift. Vi skyder ikke skift. Så får jeg ind i det, der skyder på skift. Nej, 0. Index. Index. 9-0. Index.